Hej. Hej, i dag skal vi lave det, der hedder iskold jernfries med isterninger. Det vi skal gøre, det er, at når først har spist alle. Vi skal ikke tygge på dem. Nej, vi skal gøre vi skal slikke på dem. Ja, og de skal bare væk. Og det der alle først har vundet, og Sådan Isabella først, hun har fundet en præmie til vinderen. Har det? Ja, Nå ja. det har du faktisk. Ja. Okay. Det er lidt akavet. Kom ind i kampen. Godt. Vi starter om... Og præmien viser hun bagefter. Sæt den i bordet. Vi starter Og om sådan her. 3, 2, 1. Jeg kan mærke, at jeg kan høre det. Kan jeg få lyset her? Jo, vi ligger med til det her. Ej. Det er bare mig. Love is good. Ja. Har du spist noget mere? Men jeg kan købe på den, hvis jeg kan smide. Det var bare en boy, jeg kan købe. Får du den fiskeren? Nå, men jeg har haft den med. Nå ja. Hvad med den anden side? Rådkald. Jeg ved godt, hvor du har rukket til mig. Det har jeg også. Jeg Der er ikke må noget til ikke. mig. Fordi det kommer til at tage lidt lang tid, tror jeg. Ja. Okay, vi skal lige godt drikke vandet. Men du er kommet fucking langt. Nej, jeg er ej. Prøv nu har der er god i så. Hvordan sidder? Fint. Jo. Nej. Det er lort. Hvor er jeg henne? Så må du hente den. Hvor fanden er den? Halv lunge. Ramme her. Nu er den derude. Nå. Au. Au. Stop. Okay, bare. Hvorfor også lide isterninger? Hvorfor? Jeg har også lide isterninger. Kan du godt lide dem? Hvorfor? Skal du selv finde på det?
Ej. Og så bare spole lidt fremad. Det kommer også til lidt lang tid det her. Jeg ved ikke, hvordan vi spiser det. Ej, okay. Au. Okay. Ej. Her. 6 minutter. Au. Ej, er du okay? Der var jeg sat et kurs i træningen. Au. Jeg kommer i en kur. Jeg tror, jeg har fået en rokketal. Jeg kan altså ikke det her. Meget cool. Vi giver op. Jeg kan ikke. Kom nu. Jeg tror, du skal prøve. Giv op. Du går heller ikke. Jo. Det kan blive dem alle sammen. Så er jeg hun færdig. Du kan ikke op. Jeg giver op. Jeg kan ikke. Du kan bare få præmien. Du har vundet. Jeg er den første, der givet op. Okay. Så min er fået et sidste til. Tilfælde. Ja. Det er sødt. Men man kan så også lade være med at tælle. Ja. Jeg tror, jeg kan bruge den ud. Vi ses. Hej. Vent. Ja. Like og kommentere på vores kanal. Vi ses.